Den var ikke for lidt, hva'? Erhverv, byggegrunde, kollegier. Det næste bliver vel en koncert med Rolling Stones eller Madonna? Ja, ved du, dem har vi altså haft. På en pløjmark i Horsens? Den er god med dig. Ja. Og hvorfor skilte det så kun på dansk? Forestil dig, at bossen fra Sony, han er ude og kigge på en grund til deres nye hovedkvarter. Han lander i sin helikopter, ser et skilt. På dansk! Jamen, hvor dumt er det lige? Horsens City. Pløjemakker til alle. Jeg så dig i hånd! Horsens!